tidligere i dag blev en 65-årig kvinde idømt 7 års fængsel for at have forgiftet sin mand. Jeg er så sikker på, at hun ikke har gjort det. De tror jo, at hun slår mig ihjel. Hun er kommet med jordbærgrød, og kort efter det, så blev manden bevidstløs. Hver gang han havde fået det her, havde ægtefællen faktisk været der. Jeg synes jo, efterforskningen er mangelfuld. Det giver jo ingen mening, at hun skulle forsøge at slå dig ihjel. Forgiftet af konen. Se det nu på TV2 Play.